Ja, så står jeg her ved Valby Langgade foran Irma-butikken. Og i den her retning, der er det op mod Jesuskirken og Carlsberg. Og her der kigger vi så ned ad Valby Langgade med alle caféerne og så videre. Og når I kommer og skal parkere, så drejer I af heroppe i krydset og kører herned til. Og så kan I dreje herned. Og vi går lige stille og roligt dernede af. Jeg gider ikke løbe i dag. Det er jeg for træt til. Men hernede der er der altså 23 pladser, tror jeg nok. Og lidt til. Ej, der er nok omkring 25-30 parkeringspladser. Og som I kan se her, skal jeg lige lidt tættere på. Man må holde her en time. Husk at stille p-skiven selvfølgelig. Holder her en time, og efter kl. 17 mandag til fredag, der koster det ikke noget at holde her. Så det her, det vil være et oplagt sted at parkere. Og når I så har parkeret, så går I videre ned her. Nu begynder det at regne, så det passer meget godt. Og hernede, det er her, hvor at Irma og Superbest, som vi ligger ovenpå, de har deres vareindlevering. Hvis man kører op derhen, så kommer man direkte ud på Sønder Fasanvej. Og så er der lige 2 trapper her, vi kan bruge. Op her. Og så er der faktisk lige her på repoen, der er der en indgang til Irma. Så vender vi rundt og tager den næste trappe. Og så er vi faktisk oppe ved Bokseinstituttet igen.